Ja, vi blev sgu egentlig smidt væk fra Power, så nu er vi endt i P-kælderen. Lad os prøve at gå rundt og se, hvad for nogle biler vi har. Der er en eller anden mærkelig op. Film den. Så har vi en smølfebil. Wow! Mega sej, hva'? Ja, så har vi en Citigo. Det er jo så, hvad det er. Jamen, lad os prøve at gå nedad. Jeg synes lige, vi skal have nogle gode shots af den der fine Corsa, der holder lige der. Hvad siger I så? Den kan et eller andet i det her lys her. Så står den lige og laver disco-dasko-lys i baggrunden. Ja. Der er fandme mange fine biler i dag, synes jeg. Men det er lidt ærgerligt, at vi er blevet smidt væk fra Power. Det kan jeg ikke så godt lide. Prøv at finde den der Starlet der. Ja, det var faktisk en Tartelet. Det er ikke en Starlet. Men ja, prøv at se den her. Så har vi en eller anden Geiler Polo. Han vil gerne være lastbilchauffør, men nej. Det fik han så ikke lov til. Ikke endnu i hvert fald. Så han har jo selvfølgelig chiptunet bilen, tydeligvis med Wunderbaums. Det må være 100 heste plus. Så lad os gå videre. Ikke når der er ridser på. Kan du ikke lige filme den der ridser på siden? Kan du ikke lige? Prøv at se her. Den her, ikke? Den er altså bare fin, den her ridser her. Høj kæft, mand. Det er bare klasse. Klasse, siger jeg der. Så prøv lige at se her. Wow. Det er også en eller anden wannabe trucker, når man ikke har råd til en lastbil. Nej, det er det. Har du ikke råd til airbags, eller hvad? Holy shit, siger jeg bare. Han har så også kun råd til én forudvisker. Jeg ved ikke lige hvorfor, men der har man bare. Hold lige at se nogle fine fælge. Det kan altså et eller andet, det her. Så er det en dansk stationcar, ikke? Så fik jeg så sådan, jamen det må være på luft. Nej, det er den ikke. Hold da kæft, mand. Jeg ved ikke lige hvorfor. Ja, man skal have sådan en her. Sådan en hjulkapsel, der er ved at falde ud. Jeg kan ikke helt forstå det, men den er ellers ret fin, den her Seat. Jeg savner dog bare magnetiske nummerplader på den. Men det er noget med, at der er puttet så mange penge ind i den her Seat. Det er helt hjernedødt. Ja, så prøv lige at se her. For det første, så er der sådan nogle custom baglygter her. Det ser fandme fint ud. Men prøv lige at se sådan en udstødning her. Der står Akrapovic på heroppe, men det er bare fake. Ej, det er sgu okay. Jeg kan godt lide den. Prøv lige at se de her fine stålfælge her, og bare denne her kæmpe flotte franske logo. Det er Cab-Eiler. Hvad siger vi? Hvad sker der her? Så for satan, mand! Det er bare Sleeper-Build, der vil noget, det der. Hold da kæft, mand. Det er content, det her. Det er rigtig god content. Altså, man kan da godt se, hvem der tjener pengene i forholdet. Prøv lige at se sådan en Citroën her. Den har endda været til DHV. Det er jeg ikke råd til. Så. Nu med fuldklar. Ja. Og så hvis man bliver lidt kinky, så kan man også binde sig selv fast til rattet. Det ved jeg ikke lige, hvorfor man skulle gøre, men det kan man. Så. Jeg tror aldrig, jeg har set så mange dyr på en eller anden bil som den her. Hvor mange er der af dyrene, insekterne? Der er nok snart bare 100.000. Ja, det er helt vildt. Der er en eller anden her, der ikke har råd til at registrere en bil. Det er derfor, jeg ikke sidder nogen nummerplader på, som vi kan se her. Har faktisk heller ikke engang råd til et logo. Jeg ved ikke lige, hvorfor man ikke har råd til et logo.